Vi skal tale om, hvordan man klarer den her lille, meget lille weight på meget under tid, man er 2. Det her, der splitter I op. Der nakker I først de her, eller man kan nok også. Ja. Ja. Det ved I ikke, hvad for en æg det er. Ja. Der er der noget lige om 2 sekunder. Der er en, der ikke rigtig det kan ikke se det. Fy mig, det må jeg være. Og så er det her, når I kommer her nu. Så bare lige vende de 3 op for Alexander. Ja, her. Der skal I så også splitte op, så Alexander, du tager den højre, jeg står ved. Bare go. Om der den split. Du går bare. Ja, right. Har måske lidt med det. 500.000 med slave, og så 200.000 med color. Og så 300.000 med attack. Eller ikke med attack, men hvad vil du nu? Okay, så tager du dem, så tager jeg resten. Og så dem. Ja, det er 4. Sådan der. Den er ved jeg. Hvorfor jeg ved ikke, hvorfor det er. Jeg skal nok stå lidt stille. Jeg skal lige have nogle ting. Så. Det er sådan, så kan du gå over i storbyen og Outland, så kan du købe en anden slags. Du skal bare trykke alt, tab, og så gå ind igen. Hvis du skal, hvis den skal lade være med at løbe normalt. Nu gør den det ikke. Det er en fejl, nogen skal bruge. Ja, og Alexander, kom her. Alexander, er det ikke? Og det var så sådan, man klarer den her weight meget lille. Ja. Ja, og så kan jeg se, hvad vi har fået og sådan. Ja, som jeg også, men, som jeg kan falde med. Ja, ses.